den rette linje og parameterfremstilling. I dag så skal vi lære en hel masse ting. Vi skal lære, at vi kan beskrive en ret linje øh, med, gennem et punkt og retningsvektor, som ligger parallelt med linjen. Det vil sige, der er mange forskellige parametre, for, eller mange forskellige parameterfremstillinger, men sådan set også uende mange forskellige retningsvektorer, der, der beskriver en linje. Men vi, hvis vi vælger en og et punkt, så kan vi skrive det sådan her. Så skal vi Finde ud af, hvordan man finder et punkt på en linje, givet dens parameterfremstilling. Så skal vi bestemme en linjes parameterfremstilling ud fra to punkter. Skal vi skal bestemme skæring mellem to linjer, givet ved deres parameterfremstilling. Skal vi skal bestemme vinkler mellem to rette, rette linjer, givet ved deres parameterfremstilling. Og så skal vi lære at tegne linjer i GeoGebra ved hjælp af vektorer. Øhm, så linjes parameterfremstilling her. En hver ret linje L kan beskrives som et punkt p0 og en retningsvektor er 0 eller rl og p0 ligger øh, et eller andet sted vi kender den, det, vi, vi har altså koordinaterne på den, og så ligger det et eller andet sted på den ret linje der er så uendelig mange forskellige retningsvektorer alle dem der er parallelle med, og de kan jo have forskellige længder er jo retningsvektorer for den her linje, så derfor er der også og vi kunne bruge alle mulige forskellige p0 værdier, derfor er der også uendelig mange forskellige parameterfremstillinger for den samme linje øhm, og en anden parallel linje kan godt have samme retningsvektor som den her. Øh, øh, den her anden linje. Nå. Øh, så vi kigger nu på et vilkårligt punkt p. Et eller andet punkt p, der ligger et eller andet sted. Og det, vi kan simpelthen sige, at det ligger kun på linjen, hvis øh, den vektor, der går fra p0, der ligger på vores linje, og hen til det her vilkårlige punkt p, er parallel med retningsvektoren. Så hvis der er p, ligger på linjen, så er vektoren fra P til P0 parallelt med L. Og det kan vi simpelthen øh, det kan vi skrive, at hvis P ligger på linjen, så eksisterer der et tal, altså en skalar i det reelle tal, sådan at vektoren P fra P0 hen til P kan beskrives for T gange RL. Der skulle stå L der. Lad os lige få det skrevet. det kan jeg sgu ikke rigtig lige gøre, kan det? Jo. Sådan der. Så vi kan så beskrive punktet vilkårligt p ved en retningsvektor fra orego hen til vores øh, tilfældige punkt p. Og, øh, og det, den vektor her, den kan vi beskrives ved at tage retningsvektoren, eller stedvektoren fra 0, orego, hen til p0 her, og så lægge retningsvektoren til, øh, eller t-gang retningsvektoren. Ikke retningsvektoren til, der skal være t-gang retningsvektoren, der skal der sådan set stå her. Det er lidt, måske en fejl. Så vi er altså sige, at vektoren OP her kan beskrives som OP0 og P0P. Og P0P den kan beskrives ved t gange retningsvektoren. Den der tegning, den der retningsvektor skulle bare have den eller anden øh, tilfældig, retning, eller tilfældig længde, som ikke nødvendigvis lige præcis for den der længde. Her. Det vil sige, at hvis det her var rigtigt, så var t lige med en i det her tilfælde. Men generelt så gælder det her altså. Og det er faktisk grundlaget for opstillingen af vores parameterfremstilling. Fordi det her p, det er et vilkårligt punkt. Og den her, den er jo givet ved, den her øh, stedvektor er jo givet ved punktet p's øh, koordinater, x, y, Og, øh, og det her, den her stedvektor er givet ved p0, altså vores punkt på linjens x0, y0 koordinater. Og så har vi retningsvektoren t gange r. Så vi har simpelthen hele opstillingen lige der. Så retningsvektoren er givet der et, et to, og de to her er givet vi de her. Og så får vi altså den her parameterfremstilling. Det kalder vi altså en parameterfremstilling. Og læg mærke til, at nu har vi sådan set to afhængige variable, der afhænger af en uafhængig variable. Så det er altså t. Men t kalder vi altså parameteren... Så vi sætter en t ind, så skalerer vi r, og så lægger vi den til. Det vil sige at der vi vi tager fra det her punkt og så lægger vi en vektor til, som er skaleret i den retning eller hvis t er negativ i den retning. Og så kan vi ramme alle punkterne, så linjen er beskrevet ved at da man tager alle t i, i blandt de reelle tal og kører dem igennem, så får man et hvert tal på linjen, øh, L her. Ja, så et hvert punkt på linjen har altså en tilhørende t-værdi x 0 er et vilkårligt punkt på linjen, og der er t selvfølgelig 0. Så hvis vi sætter 0 ind her, så kan vi se, at så får vi, at øh, det vilkårlige punkt p er lige med p, det vilkårlige, eller, øh, er lige med p0. Så eksempel her, vi har en linje med m med retningsvektor rm, 3,1, den går igennem punktet p0, minus 2,4. Parameterfremstilling af m kan nu opstilles ved, og det er lige bare for syns skyld, det skal stå det der, men reelt så skriver man bare, xy over hinanden lige med p0-punktet, det er stedvektoren til p0, plus t gange retningsvektoren. Så det er, hvordan man skriver en parameterfremstilling. Skal vi kunne finde et punkt på linjen, så lad os sige, at vi bare skal finde et eller andet tilfældigt punkt, så kan vi indsætte en tilfældig t-værdi fra de reelle tal. Vi vælger fx t lige med 2, og indsætter vores parameter herfra, så sætter vi t til 2 på dem, og så får vi at den vektor herover den bliver 6, 2. Så lægger vi to sammen, og så får vi 4,6. Så det fundne punkt har altså koordinatsekset. Koordinatsættet, koordinatsættet 4,6. Øhm, hvis vi nu har to punkter, så kan vi også finde frem parameterfremstillingen, og det er nemlig meget simpelt i den forstand, at vi har to punkter, der ligger på en ret linje. Jeg ja, skal vi bestemme en retningsvektor, der ligger nemlig blot som vektoren fra punkt A til punkt B. Og derefter så anvender vi enten punkt A eller punkt B som vores givende punkt. Så vi kan beskrive et hvert punkt på linjen som stedvektoren til a plus t gange den retningsvektor, vi har fundet, som altså er ab-vektoren. Her er vi eksempel. Vi har to punkter, der ligger på en ret linje. M. Vi har A, der hedder 3,2, og B, 1,4. Vi kan opstille lignes parameterfremstilling. Først så skal vi bestemme retningsvektoren. og det kan vi jo gøre både som vektoren fra A til B, eller vektoren fra B til A. Det er sådan set ligegyldigt de er ligegyldige. Øhm, og vi finder altså retningsvektoren ved at se a til b, det er startkoordinat minus slutkoordinat. Nej, slutkoordinat minus startkoordinat, det er sådan der, undskyld, b-koordinat, det er altså at 1 minus 3. B's y-koordinat 4 minus A's y-koordinat 2, og så får vi altså retningsvektoren minus 2, 2. Så nu indsætter vi punktet A og har en fremstilling en parameterfremstilling for linjen m ved 3 over 2 plus t gange minus 2 over 2 vektoren. Vi kan så også finde skæringen mellem to øh, punkter øh, ved hjælp af, når vi kender deres parameterfremstillinger. Og øh, det er vigtigt at huske, at når vi snakker om en skæringspunkt, så er, det skæring, så, er punkt et, så er det et punkt, der ligger på begge linjer. Det vil sige, at der er netop et t, som giver det xy, som er det samme som det her xy. Så det der xy-punkt og det her xy-punkt er det samme i skæringspunktet, det vil sige, at de to ligninger er lige med hinanden. Og det betyder jo, at x-koordinatet er lige med x-koordinatet på venstre side, er lige med x-koordinatet på y-siden, og, tilsvarende er y-siden på højsiden, og, og y-koordinatet på venstre siden er lige med y-koordinatet på højsiden. Så det giver altså, altså to ligninger med to ukendte. Øh, og den første linje, der er altså minus 2 plus t gange 3, det er 3t. 3, 3 plus minus 2 gange s, det er minus 2s. Det var den ene ligning. Den anden ligning læser vi altså 4 plus t gange 1, det vil sige 4 plus t. Og den højre side her bliver så 2 plus s gange 2, det er altså 2s. Så vi får de her to ligninger med to ubekendte t og s. Vi kan jo så løse de her ligninger i hånden, men øh, jeg synes også lige, at vi skal benytte chancen til at huske, hvordan man løser øh, to ligninger med to ubekendte i GeoGebra. Også fordi det her det er jo et eksempel, jeg bare lige har fundet på, så derfor bliver skæringskoordinater selvfølgelig ikke pænt. Øh, så derfor har jeg gjort det i GeoGebra, ellers så bliver det en masse brødkrægning. Øh, så læg mærke til, at da jeg bruger en tuboklamme her i, fordi der er to ligninger, så adskiller jeg så har jeg den ene linje her, her, og så er der et komma, og så er der en anden ligning her. Og så løser den og det kan jo være, at den er lidt lang tid om det. Men øh, den har altså løst den her. Øh, det er altså ikke skæringspunktet, vi har fundet. Det er de t- og s-værdier, der skal indsættes i de her to, og dermed giver os skæringspunktet. Så nu vil vi for eksempel gøre det ved at sætte den ind for l. Så finder vi skæringspunktet ved at sætte vores t-værdi ind. Og t-værdien er altså 3 fjerdedele. Og regne, regne, regne. 3 fjerdedele gange med 3, det giver 9 fjerdedele. 3 fjerdedel gange med 1, det giver 3 fjerdedel, så det vil sige minus 2 plus 9 fjerdedel og 4 plus 3 fjerdedel. Det giver 1 fjerdedel og 19 fjerdedel, og det kunne man måske skrive pænt sådan her, men nu er det jo et koordinat, vi skal bruge. Så sådan der. Vi kunne have gjort det samme ved at sætte s-værdien ind i udtrykket for m. Og så vil vi faktisk se, at det giver det samme. Hvis man lige pauser og kigger, så kan man se, at det giver det samme. Og det er jo altså en god måde at kontrollere, at løsningen er korrekt, at det giver det samme skæringspunkt. Godt. Øh, vi kan nu også bruge det her til at... Når nu vi kan beskrive rette linjer ved hjælp af, af stedvektorer, så kan vi faktisk også beskrive øh, vinklen mellem to rette linjer som vinklen mellem deres retningsvektorer. Og det er rigtig smart. Øh, fordi at der vi har jo lavet en formel, der kan beskrive vinklen mellem to vektorer a og b her, øh, så vinklen mellem linjen l eller m kan beskrives som længden eller vinklen mellem de to øh, retningsvektorer, øh, og det kan vi så beskrive på den her måde. Det giver den her formel. Øh, jeg håber I kan se hvordan det der to hænger sammen til det der. Så, men øh, det, her, det er det jo hvordan vi finder vinklen mellem, øh, mellem to vektorer. Og her har vi vinklen mellem to vektorer, og det vil sige, at vinklen mellem linjerne er lige med vinklen mellem de to retningsvektorer, og det udtrykkes sådan her ud. Så vi tager vores to vekt øh, linjers parameterfremstilling, vi havde fra sidst, og så kan vi altså bestemme vinklen mellem de to linjer ved at bestemme vinklen mellem deres retningsvektorer. Og så skriver vi ind her, prikproduktet mellem øh, r eller og m det giver 3 gange minus 2 plus 1 gange 2, og så længden er L-vektoren, ja, det er 3 i anden plus 1 i anden, kvadratrøden er det, og den anden er altså minus 2 i anden plus 2 i anden, kvadratråden er det, og her der giver det minus 6 plus 2, det giver minus 4, det her det giver 9 plus 1, det er 10, og her det giver det 4 plus 4, det giver 8, det vil sige, at her står der kvadratrøden. 10 gange kvadratrod 8, og man må gerne gange dem sammen, fordi her står der jo i virkeligheden 10 opløftet en halv gange 8 opløftet en halv, så man faktisk gerne stille dem inden for en parentes, så står der altså faktisk kvadratrod 80 her. Det gør det lidt nemmere at regne det faktisk. Så det hedder minus 4, 4 divideret med kvadratrod 80, og så invers kosnus, det giver vinklen 117 grader. Vi ser jo, at øh, da da prikproduktet her er negativt, så ved vi, at øh, vi har, taget, har at gøre med en stumpvinkel. vinkel. Øhm, da der er to vinkler, så øh, to vinkler mellem to retlinjer, hvis der vil tage den to retlinjer her, så er der en stumpvinkel vinkel og en spidsvinkel, medmindre de selvfølgelig er vinkelret, så er de begge 92 grader. Og vinklen herfra til og hertil, den er 180, så det vil sige, at den stumpe vinkel plus den spidsevinkel, spidsevinkel giver 180 grader. Vi vil se, at vi har fundet en stump vinkel, så vi vil altså finde den spidsevinkel ved at sige 180 grader minus 117. Øhm, og så finder vi den spidsevinkel til 63 grader. Så lidt om, hvordan man kan bruge geografer til at, at tage en linje øh, øh, og ved hjælp af vektorer. Vi har for eksempel skrive en linje her i inputfeltet, Øh, og lad os bare tage GeoGebra frem. hun øh, nu har jeg jo lavet en del her. Øh, så lad os lige slette alt det. Og så kan I se det lidt live. Det, jeg kan skrive hernede. Der kan jeg bare skrive linje. Og så kan I se, så kan jeg vælge en, der hedder punkt og vektor. Og husk, at punkter og vektorer skrives på samme måde i, øh, i GeoGebra. Der skal en, par, en, en et komma imellem. Øh, Den var vandret. Nå. Det kan da ikke passe. Punktlinjen. Nej, hvad? <tryk> Har jeg valgt den kommando? Er det det, der problemet her? tror den, at det er to punkter? Det tror jeg lidt. Fordi hvis der er med at man to punkter, så ville den selvfølgelig være vandret. Så er det punkter punkt, der gik igennem 1,3 og 1,-3 eller minus 1,3. Det er sjovt. Det er ikke den jeg gerne vil have. Så vi skal altså have en vektor ind. Øh, på en anden måde. Så vi bliver nødt til at definere en vektor. Så vi skal skrive her vektor. Og så kan vi lave en punkt. Sådan der. Det var godt vi lige opdagede det. Øh, for det er bestemt ikke den samme rette linje kan jeg se. Læg mærke til. Og jeg måske lige. Jo, vektoren beskrevet ved et punkt. Så derfor parentes den. Ja, sådan er det. Ja, så får vi en, en vekt, og så får vi en ret linje her f. Øh, og den havde så, kan jeg se her, punktet 1,3 og vektoren minus 1,3. Øh, så når man klikker på den, det kan godt være, at den ser helt anderledes herude, men øh, når man klikker på den, så kan man, altså, skulle man gerne kunne se det, man havde skrevet ind. Øh, så, vi kan også skrive det ind, hvor der vi så kender, har først har defineret vores punkt, og så vores vektor. Det er måske nogle gange smartere, skal behøves man ikke alt det der at komma alle de der parenteser. Derfor definerer man sit punkt A, som linjen går igennem, og så retningsvektoren, jeg kan se, den er tegnet herover som en stedvektor op til punktet øh, med koordinatet 2, 4. Og når man sætter de to sammen, det vil sige flytter retningsvektoren over på punktet A, så får man den ret linje, der ligger her. Øh, Ofte så har vi det her med, at linjen optræder på en anden form end den her parametriske, og der kan man altså lige højreklikke her. Det vil sige, at her har vi det, der hedder linjens ligning. Så der er en ligning, der hedder y lige med et eller andet ax plus b, hvor der er, man så kan se, at a her det er hældningskoefficienten, og b er skæring med y-aksen. Så er der den her parametriske form, som vi godt kan lide, og der kan man lige se, at geografer bruger altså et lambda i stedet for et t. Øh, og den her anden måde her, den skal vi faktisk bruge næste gang, for den er rigtig smart. Så kan man vælge en parametrisk form. Yes. Det var det for i dag.